Ja. Werner? Jeg kommer nu. Hvad fanden er det for en jakke? Ja, det har faktisk været min tipoldfars. Find en ny. Altså, du er første violin, Arne. Jo. Vi skal også i gang. Hvor bliver de andre af? Der er altså et lille problem. Det er min søn, der har komponeret det hele. Hvorfor fanden har I ikke fundet en anden? Nej, vidste jo ikke. Vi har ikke skaffet en anden nu. Satan! Kan vi ikke bare spille med ham? Selvfølgelig kan vi ikke det. Han har et kæmpe solostykke. Det er en katastrofe. Jo, du må altså være sød ved ham. Han er meget følsom. Hvor er han henne? Hvor er han, Arne? Det kan også være, vi bare skal lade ham være. Lad ham være? Der sidder 1200 mennesker nede i salen og venter. Hvor er han? Han gik vist op i tårnet. Gert! Lad mig være, Werner. Er du blevet sindssyg? Næh, jeg springer bare. Sæt dig nu ned. Jeg vil ikke mere. Hvorfor? Jeg vil bare ikke mere. Hvad er der galt? Se på den. Hvorfor er det lige mig, der skal spille tuba? Hvad er der nu galt med at spille tuba? Det er et rædselsfuldt instrument. Der er ikke nogen normale mennesker, der vil have deres barn skal spille tuba. Men det ville mor. Hold nu op. Du har da også selv vildt det. Kunne jeg da ej? Tror jeg kom rendende hjem fra skole og råbte, mor, må jeg ikke godt gå til tuba? Tror jeg idiot? Nej, det var mor, der syntes, at tuba passede. Passede godt til mig. De andre spørger, om vi ikke skal se at komme i gang. Folk bliver jo ikke siddende hele aften, vel? Vi kommer ned om lidt. Kom nu med, ikke? Det er fandme røget, det er, Gert. Gå så ned med dig. Og tag sådan en anden jakke på. Det kan du ikke være bekendt med, Anna. Så hvad helvede skal det her betyde? Hvad er det, I vil? Kunne I ikke prøve at koncentrere lidt om jeres instrumenter? I er musikere. Gå så ned og tag den af, nu. Du kan sgu da heller ikke sidde heroppe og græde, vel? Jeg græder. Okay. Du gør tøsedreng. Hold nu op. Jeg har altid været en tøsedreng. Det er ligesom det, jeg gerne vil lave om på. Jeg har været med mor til banko flere gange. Det gider jeg kraftedeme, da jeg ikke sidder og hører på nu. Jeg har haft fuld plade 8 gange. Og den ene gang kunne jeg have vundet 1800 kroner og en hel gris. Men jeg tog ikke råbe banko. Jeg har aldrig tog at rejse mig op i en forsamling. Det er derfor, jeg spiller tuba. Wolfgang! Hvad laver I, Wolfgang? Folk venter. Mor, du kunne ikke stoppe hende. Jeg skal ikke stoppes. Hvad laver I herude, Wolfgang? Kan I så se at komme ned? Der er lige nogle problemer, mor. Og vil du ikke nok lade være med at kalde mig det der? Gå nu ned, mor. Så kommer jeg om 5 minutter. Det lover jeg. Hvorfor kalder hun dig Wolfgang? Det gør hun heller ikke. Men det gjorde hun da. Rejs dig så. Jamen, jeg er jo ligegyldig. Du er ikke ligegyldig. Jamen, det er det. Du har for eksempel aldrig kaldt mig Gert under en eneste af prøverne, vel? Nej, jeg var bare ham, der spillede lidt tuba. Men Arne, han er Arne. Hvad er det, du vil? Jeg har altid gerne vil spille violin. Jeg har faktisk spillet ret meget. Jeg er ganske god. Mor synes jeg er fremragende. Din mor er døv, Gert. Hun kan godt høre lidt. Hun synes faktisk også, at det var på tide, at jeg prøvede noget andet. Hun kunne slet ikke få øje på mig, da vi spillede sidst. Hun så kun Arne. Hvorfor ligger du sådan under for din mor? Vil de ikke nok lade mig følge dem ind? Jeg bliver stående lige her, til de kommer ned. De hørte jo selv. Hold dig fra mig! Undskyld. Kunne man så forestille sig, at de måske ville tale med Werner, om jeg kunne få lov til at beholde jakken på? Hele min familie har haft den på. Den betyder uendelig meget for mig. Jeg kender ikke nogen Werner. Jeg vil for eksempel også gerne have venner. Eller
en kæreste. Men det er jo svært at få, når der ikke er nogen, der kan se mig. Arne har da ingen kæreste. Det ved jeg da heller ikke. Har du ikke det? Det troede jeg, du har haft en, ikke? Nej. Har du heller aldrig haft en kæreste? Men hvad så med... Har du bare ordnet det selv? Ja, det kan man godt sige. Jeg har også onaneret rigtig meget. Jeg siger da ikke, at jeg har gjort det rigtig meget. Nå nej, men hvis du aldrig har haft en kæreste... Jeg har gjort det på 1000 forskellige måder. Har du nogensinde onaneret til Eurosport? Vi har ikke bare brugt. Mor bryder sig ikke om fjernsyn. Jeg skulle tage at prøve. Det kan være flere timer. Især hvis det er speedway. Jeg har haft en kæreste, okay? Kan du så holde din kæft og gå med? Tag det nu roligt. Hvad hedder hun? Det rager sgu da ikke dig. Jeg gider overhovedet ikke spille, hvis det skal være på den her måde. Hun hed Asta. Hun gik fra mig. Hun kunne ikke lide mor, så gik hun. Nu sagde vi mindede hende om min bagmandfilm. Det skal du ikke tage dig af. Jeg gider ikke mere. Det hele er bare spildt. Hader musik. Jeg hader noder. Hader du noder? Ja, jeg kan ikke holde dem ud. Hvorfor er du så... Det ved jeg sgu da heller ikke, din idiot. Jeg er jo ikke engang god til det. Jamen, der kommer der folk til dine koncerter. Det er jo, det er mors venner, ikke? Det kan også være det samme. Vi aflyser godt. Wolfgang! Mor! Hvorfor er du ikke gået ned? Hun vil ikke. Så kommer I her. Mor, nu må du ikke blive sur. Men det kan altså være, at vi bliver nødt til at aflyse. Mor, så tag det roligt, mor. Et glas vand. Ja, det ordner vi. Kom, Kat. Ja. Du prøver bare på at slippe udenom. Jeg har altid gjort dig. Jeg ved også godt, hvad du er ude på. Du prøver på at tage livet af mig, Wolfgang, men du kan godt glemme det. Hold nu op med det, Wolfgang. Jeg hedder Werner. Det har jeg kaldt mig i snart 34 år. Oh, eller du ej, har du nogensinde hørt om en komponist, der hedder Werner, hva? Jeg har heller aldrig ville være komponist. Sludder og vrøvl. Du har altid elsket musik. Der er ingen, der gider at høre på det. Hvad taler du om? Hele salen er fuld af mennesker. Der er 34. Vi er flere oppe på scenen end nede i salen. Jeg kan ikke sætte to noder sammen. Jeg har aldrig været komponist. Så kan det være nok. Jeg har altid vidst, at du skulle være komponist. Allerede inden du blev født. Du sparkede på sådan en musikalsk måde. Jeg synes, vi skal aflyse. Ja, det er takken, hva'? Ja, det er sådan, du lønner mig. Din far ville have dig fjernet, Wolfgang. Men jeg kæmpede for at få lov til at beholde dig. 11 timer, Wolfgang. Skræk. Hylede i 11 timer, før du gad komme frem. Værsgo. Hvem er med dig? Sang for dig. Hvem vuggede dig? Hold dig varm, når du var kom. Hvem lærte dig nogen? Hvem trøstede dig om natten? Når du græd, fordi du ikke måtte spille fodbold? Hvem var der altid, når der var brug for hjælp? Det var jeg, Wolfgang. Din mor. Jeg skal nok spille. Jeg behøver det ikke. Er det en jakke på? Hvorfor gør du alt det her imod mig? Jeg har måske snart ikke mere. Det er måske den sidste koncert, jeg kommer til at opleve. Gå på lige om lidt. Det kan også være fuldstændig ligegyldigt, om jeg har den på. Er der pishammeren ligeglad med den jakke? Altså, nogle gange så forstår jeg dig ikke, Werner. Men
du er jo aldrig tilfreds, vel? Er du klar over, hvilken vidunderlig mor du har? Vi gør dig faktisk en tjeneste, men du bliver aldrig tilfreds. Jo, grøven. Hvis du ikke gider spille, hvorfor gør du det så? Mor? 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 Hun er død. Hvor skal du hen? Du kan ikke sådan bare gå. Hvad med koncerten? Hvad med os? Wolfgang! Vi kunne ikke finde det. Mormor.